Tässä minuutit kodit qaangiutereermata partsiilluussartartik taarsereermatigit qinersisartut apeqqutaanut saaqissaagut tamatumuuna kulusummut saasaagut Vi skal til at gå videre til Kulusuk, og der er sådan et spørgsmål til kandidaterne. Vi har et plejebarn, og når man så er plejeforældre, så er det nødvendigt. Jamen altså, man får en lovning på visse ting, jamen så følger man ikke op på det. Og når de så har lovet, jamen altså, det er nødvendigt, at når man har fået lovning på nogle forbedringer, jamen altså, så skal man følge op på disse ting. Altså, det er jo selvfølgelig det der med den udfordring, der hvis man har et plejebarn, og det ikke er ens eget, så er det jo en udfordring. Altså, det er jo så altså bare et spørgsmål omkring det der med forældre. Altså, hvis man er plejeforældre, jamen altså, hvad ønsker har kommunen mulighed for at kunne komme med nogle kurser til de ældre? Og, tak for spørgsmålet. Og vi har selvfølgelig også talt en del omkring det emne. Og det er jo selvfølgelig det der med, at man også har fjernet dem fra hjemmet. Og ofte og mange gange, så er det jo ofte i den situation, at mange af børnene er meget udfordrende for de kommende plejeforældre. Jamen altså, de plejeforældre, som også bliver benyttet af kommunen, jamen så synes jeg, at det er nødvendigt med kørende kurser også for deres ting. Også fordi, at de er med til at rejse de her børn, som kommer i den situation. Men altså, det er jo så den her situation, jamen altså, så er det jo sådan, at hvis de kommer fra en bygd, jamen så kan de så ikke følge med. Altså, de har så ikke kunnet følge op på dem. Hvad vil I fra DASUTs side kunne gøre? Altså, hvordan ønsker I så et samarbejde med de fleste af plejefamilierne? Jamen altså, der findes en Facebook, og man kan sagtens benytte sig af forskellige videoopkald og lignende. Jamen, jeg synes, at vi, altså hvis det er således, at vejene ikke er passende, jamen så skal man ikke stoppe op. Jamen altså, som nævnt, vi synes, at teknikken giver os mange muligheder, og på den måde, så kan kursen også kunne køres igennem den vej om. Og hvis det er muligt, så skal man også kunne tage dem med i. Og det næste, det er fra Inuit Ataqatigiit Juagalibot. Altså, desværre ved vi jo godt, at der er utrolig mange, som også bliver anbragt uden for hjemmet på grund af store udfordringer, og at de så bliver fjernet på grund af de problemer, der opstår i hjemmet. Undskyld. Altså, der er mange af de her børn, som også har problemer. Altså, de forskellige løsningsmuligheder er jo noget, som også Landstinget og fra kommunerne og også fra Folketinget er. Altså, jeg synes ikke, at vi skal stå der og prøve på at så skændes omkring disse ting. Altså, vi skal ikke debattere dem. Altså, det er nødvendigt med de her plejeforældre der, at vi kan jo så ikke gøre det på den måde. Det er jo selvfølgelig de enkelte steder, som også kan ordnes. De forskellige programmer, som allerede er kørende, eksempelvis i Tasiilaq og i Østgrønland og andre byer, jamen altså, vi bliver nødt til at følge op på disse ting, både fra Inatsisartut og kommunerne og fra Folketinget omkring, hvordan vi samlet set kan lave løsningsmuligheder på, omkring det der med psykologer og andre, og således at vi kan finde disse løsninger. Altså kommunerne, altså
nu kan man så kun se på de her rapporter, der er fra 2019. Altså, Kommunegrafik har et overskud på 42 millioner i 2019. Når I kommer ind til kommunerne, hvad vil I gøre, når I kommer ind? Altså, vi kan jo ikke bare sige, altså, vi vil give så mange penge og midler til disse. Jeg er ikke kommet ind i kommunalbestyrelsen. Jamen altså, jeg kan ikke være ansvar for de, som kører nu. Men vi vil jo selvfølgelig følge op på disse programmer, som Inuit Ataqatigiit kører med. Altså, når det er sagt, altså hvis det er nødvendigt, og hvis det kan ses, at disse her plejeforældre, at der er et behov for en kursus, selvfølgelig skal vi være åbne for det. Ja, tak. Og fra Siumut, Peter Davidsen, omkring kurserne. Altså, uanset om man, jamen altså, alle dem, som er med, altså, vi skal lykke gøre det. Altså, vi ved godt, at der er store problemer i Østgrønland. Vi ved, at det første, det er, at man ikke skal have anbringelse uden for hjemmet. Men hvis man er nået så vidt, jamen, så skal man altid først tage plejeforældrene som et hjem, og det er jo så dem, der skal prioriteres, fordi at barnet begynder at få en opdrivelse den vej om. Det, som vi gerne vil gøre, det er, fordi vi har allerede nogle lovgivningsmæssige forhold, og det er jo så noget, som allerede kører her i kommunen Sondershov. Altså, de har nogle forbedringer, og de er i gang med nogle forbedringer der, således at på den måde også kan afholde kurser. Det her, altså, vi vil gerne fra Siumuts side sørge for, at man også vil sørge for, at disse kurser kommer ud til alle. Og nu er der ret online, Mikke, så hvad vil I gøre? Altså omkring disse ting, der er det problemer, som ikke er blevet. Hvor mange år skal vi blive ved med, og så gentage os igen og igen? Og når vi så er i gang med også at arbejde med disse ting, altså det er nok med den snak, det er på tide at komme til en handling, således at vi på den måde kan komme tættere på de her plejeforældre, således at hvis det er sådan, at der er problemer omkring kurser, jamen altså det er på tide på, at man så også laver løsninger for dem. Altså det er på tide, altså de her børn, som har haft nogle traumatiske oplevelser i deres egne hjem, jamen altså, så er det jo selvfølgelig også behov for, at disse plejeforældre også skal have nogle værktøjer, som de kan benytte her i forbindelse med de situationer. Altså, vi vil jo selvfølgelig her i forbindelse med at gøre det, jamen så skal vi jo selvfølgelig finde dem, som skal der. Jeg tror, at lønningen er så lav, så er interessen for at kunne arbejde med disse ting. Altså, jeg synes, at vi skal give dem nu. Så går vi videre til demokraterne. Det er på tide, at samfundet, altså borgerne, forstår, at man ikke skal behandle børn som en indtægtsmulighed. Altså, forældrene skal kunne planlægge for, at de vil have børn. Og det er jo så et ansvar for børn. Altså nu er det jo så den situation, lige nu så er der altså plejeforældre, som har behov for kurser. Hvad vil de gøre ved dem? Altså vi bliver nødt til at stoppe med at stoppe dem. Med tanke på plejeforældre, jamen altså man skal afholde kurser for plejeforældrene. Vi bliver nødt til at tænke på, at der i forbindelse med anbringelse af et barn uden for hjemmet, og hvis man har disse situationer, jamen så ved vi jo godt, at der er udfordringer i forbindelse med, at børnenes anbringelse vil medføre. Hvad vil I så gøre med dem? Altså kommunen er jo så dem, som skal sørge for, at disse børn også skal kunne anbringes forsvarligt uden for hjemmet. Det vil sige, at der skal ske en handlingsplan. Det er jo noget, som I gerne vil arbejde med.
Selvfølgelig vil vi jo gerne gøre det. Og så går vi videre til Nadar. Altså det første, som bliver nævnt, og problemet, som bliver nævnt her, jamen så sagerne kører jo. Og det er jo helt sikkert, at vi altid har problemer. Vi kan ikke sige, at den her dag, så har vi ikke længere nogen problemer. Vi ved godt, og det er jo så det, som jeg lige som det første nævner. Omkring plejeforældre og kurser for plejeforældre, og selvfølgelig vil vi fra Nadars side også arbejde med det. Altså, vi har ikke medlemmer i Kommunen Rafik som sådan, men når vi kommer ind, så vil vi være med til at komme ind på det. Hvordan vil I sikre de kurser for de plejeforældre? Jamen altså, kurserne kører jo allerede, og det skal jo bare fortsætte med at køre. Vil det så sige, at der skal være flere medarbejdere? Og hvis det selvfølgelig er nødvendigt med flere medarbejdere, jamen så bliver man nødt til at dem. Altså man kan jo selvfølgelig det der med skoler, og hvis de har behov for flere, jamen så søger vi jo efter flere lærer. Det vil så sige, at I skal have en oplæring af disse ting. Det er jo selvfølgelig spørgsmålet på, hvilken behov der bliver rejst. Og så går vi videre til det næste spørgsmål. Jeg står her sammen med Margrethe Lauritsen. Hun har et spørgsmål. Lauritsen var det. Hun har et spørgsmål. Arbejde i kommunalbestyrelsen, hvad det angår. Du må gerne spørge. Først, de forhold. I vil alle sammen opnå forbedringer af forhold i kommunaltrafik som så. Det udmelder I jo, og det er det, I står frem for. Men i så mange emner, selvom der er så mange emner, I er enige om, jamen så er der en masse punkter, der er uklart. For eksempel forhold omkring de ældre, og omkring børn anbragt uden for hjemmet og plejeforældre. Jamen uklar politik. Hvad kan I love? Hvilken arbejdsform vil I følge, når I kommer ind i kommunalbestyrelsen? Godt samarbejde på tværs af partierne. Jurga Inuit Ataqatigiit, værsgo med dit svar. Tak for spørgsmålet. Her vil jeg lige lægge ud med, selvfølgelig er jeg medansvarlig. Jeg vil være medansvarlig for, hvad der har været ført i kommunaltrafik som så. Når vi når til spørgsmålet, hvordan kan vi opnå bedre samarbejde? Selvfølgelig ved forskellige samtaler, samarbejde i udvalg, godt samarbejde i udvalgsarbejdet, og det man også er inde på. De folkevalgte på den ene side, og vælgerne på den anden side. Grøften imellem disse er større og større. Jeg mener, ved gensidig kontakt. Og vi må altså planlægge os frem til, hvordan vi gør den grøft mindre. Der må vi må altså i gang med oplysningskampagner over for befolkningen og vise befolkningen. Prøv at se her, befolkning. Vi har disse projekter, vi arbejder på. Men selvfølgelig, ved sidste valg, der har dit parti været førende parti her i kommunen. Jamen, er det jer, der har skabt den kløft imellem befolkningen og de folkevalgte? Nej, det er ikke os, der har skabt det. Det befolkningen føler. At de føler, at der er længere og længere væk til politikerne. Det tager sig sin udgangspunkt i, at de folkevalgte i Inatsisartut, de er alt for langt væk ude i horisonten og er for svære at komme i kontakt med. Og det har altså afsmittet på kommunalpolitikken også. Men selvfølgelig forskellige projekter, der kører i kommunalbestyrelsen, de bliver udmeldt til samfundet. Der er også oplysninger på hjemmesider, diverse hjemmesider. Jamen, det er også en opgave at gøre hjemmesiderne mere håndgribelige for befolkningen. Vi skal partierne imellem samtale omkring, hvordan skal vi blive bedre til at oplyse over for samfundet. Og så er der slut. Hvad vil I samarbejde? Først vil jeg nævne, at Atassut har de sidste 4 år ikke
været medlem af kommunalbestyrelsen. Så vi har ikke haft indflydelse på kommunalpolitikken de sidste 4 år. De taloplysninger statistik skal opdateres. Vi stiller til valg for at servicere befolkningen. Vi behøver ikke engang at føre partipolitik. Befolkningen råber op med behov. Det er på trods, så er politikerne midt i en magtkamp uden lige. Stop med det. Det er samfundet, vi skal servicere. Hvordan vil I så samarbejde med de andre partier? For eksempel kan vi sige, lad Siumut fremkomme med deres forcer, med deres stærke sider. Lad Inuit Ataqatigiit også gøre dette. Og på den måde opnå et samarbejde omkring, hvordan vi opnår en optimal servicering af befolkningen. Så det, Juaga var ind på, at den der mulighed for at oplyse befolkningen, er det også en god ting. Lad os samtale om at opnå de bedste løsninger. Tak. Og Siumut Peter Davison, værsgo. Vi er klar til samarbejde, også med Atassut, også ved det sidste valgperiode. Der har vi haft en fremstrakt hånd for at opnå samarbejde, men det har vi ikke opnået noget omkring. Vi snakker om ældres forhold og andres forhold, hvis vi skal opnå optimale løsninger for disse. Vi udarbejder budgetter i kommunerne. Vi planlægger, hvad vi skal bruge midlerne til, og vi har fra Siumuts side, men desværre alene i Siumut, der har vi stemt imod besparelser omkring bespisning af de ældre og andre forhold for de ældre. Vi vil opnå ved budgetudarbejdelse, der skal vi se på, hvad er det for nogle problemer, samfundsmæssige problemer. Lad os afholde seminarer partierne imellem og opnå bedste løsninger omkring vores budgetter. Vi skal samarbejde med alle partierne. Vi kan udføre gruppearbejde partierne imellem og se på forhold, der gør sig gældende i folkeskolerne hos de ældre og opnå de bedste løsninger. Og Juaga, selvom du ikke har siddet i kommunalbestyrelsen, så må du svare på det her. Siumut rækker hænderne frem for et samarbejde. Hvis I kommer ind nu, eller når I kommer ind nu, jamen Inuit Ataqatigiit har også haft en fremstrakt hånd for at opnå samarbejde. Jeg skal nævne det her nu. Jeg skal sige nu, jeg finder det vigtigt. Demokratiet, nærdemokratiet. I nærdemokratiet, der må de folkevalgte altså samtale på tæt hold. Hvis vi ikke gør det, så opnår vi ikke gode resultater. Hvis jeg kommer ind i kommunalbestyrelsen, så bliver en af mine vigtigste opgaver at opnå et tæt samarbejde partierne imellem, for deri ligger ånden for den bedst mulige service for borgerne. Og meget kort, Siumut, kan I samarbejde med Juaga og Inuit Ataqatigiit? Jeg har ingen problemer med at samarbejde med Juaga, men vi er ikke blevet tilbudt samarbejde. Vi kan ikke nå håndgribeligt på papir. Ja, det viser sig, at de kan samarbejde. Og Bartina Lok og Anne-Sophia, vil I samarbejde med øvrige partier? Jamen, det er derfor, vi stiller os frem nu. Vi kan høre, at der er vilje til samarbejde. Vi stiller os frem fra Naleraq. Vi vil altså skabe sammenhæng. Vi vil deltage, fordi alle, der står frem til valg, de har altså forcer, stærke sider, som skal udnyttes optimalt. Vi i Naleraq, der stiller vi os frem. Uanset om det er højre eller venstre partier, så skal vi samarbejde. Det er derfor, vi stiller til valg. Med respekt for os selv, vi tilbyder os vores arbejdskraft, vi må samarbejde. Jamen, I vil jo uværligt have forskellige politikker,
Så hvordan vil I opnå gensidig enighed? Selvfølgelig skal vi forhandle. Jeg kan heller ikke sige, at fordi det og det parti har de og disse standpunkter, så er de ikke gode nok. Vi skal altså opnå løsninger. Bare for at tage et eksempel, IA, Inuit Ataqatigiit og Siumut, et andet parti, vi skal være i stand til, vi er voksne mennesker, hvis børn kan mødes i enighed, så bør vi som voksne også kunne gøre det. Og fra Nunattaqitorn af, hvordan vil I samarbejde? Jeg vil sige som Atassut også. Vi har ikke været delagtiggjort i kommunalbestyrelsesarbejde de sidste 4 år, men vi stiller os til valg for at være med til at servicere befolkningen. Vi må altså prioritere. De problemer har været taget op gang på gang i årevis. Men selvfølgelig de ældre, de handicappede, de har ikke været prioriteret i fordomstiders arbejder. Der er ikke opnået løsninger der. Der er ringe service over for disse. Vi skal selvfølgelig prioritere vores målsætninger nu her. Også servicen over for de ældre. De ældres vilkår, vil vi også opnå forbedringer omkring. Men vi kan jo samarbejde, hvem det skulle være. Vi skal altså forhandle os frem til de bedste optimale løsninger. Ved prioritering, hvordan vil I så gøre det? Prioritering, hvad er det? Jamen, jeg kan ikke på stående sige, hvad prioriteringen vil være, men det er på høje tid, at vi især skal se på de ældres forhold, og hvordan vi opnår forbedringer omkring disse. Handicapboliger for eksempel, ældreboliger, tilpassede boliger, således at også de kan følge, at de bliver prioriteret. Tak. Og demokratisk, Gustav. Hvordan vil I samarbejde? Ja, først. Der er behov for en fiskeripolitik, synes vi, som det første. For i kommunerafik så der har vi det ikke. Og måske at vi kunne samarbejde omkring en fiskeripolitik på kommunal plan. Partierne imellem. Og når vi kan se, målsætninger, som vi kan se, der kan opnå bedre vilkår for samfundet, dem skal vi samarbejde på tværs af partierne om. Her står vi alle sammen og siger, at vi vil samarbejde med dem alle sammen. Her siger jeg, at de punkter, vi kan samarbejde omkring, hvor vi kan opnå bedst mulige resultater over for samfundets forhold, det er jo også selvfølgelig på baggrund af vores værdisætninger som parti selvfølgelig. Således, altså, hvis for at give mulighed for, befolkningen har fået en mulighed for at tage punkter frem på dagsordner, også i kommunalbestyrelsen. Hvis kommunalbestyrelsen skal arbejde optimalt for samfundet, i dag, der er det kun et fortal, der er ude at rejse til byerne imellem. Hvis vi for eksempel deler dem op, hvis en gruppe tager til Arsuk og en anden til Dormi, når de så har været der og kommer hjem, så skal de samarbejde eller samtale omkring, hvilke løsninger man kan få. Afstanden imellem byerne i kommunen kan mindskes ved, at vi gør det således. Tak. For at nå videre til næste spørgsmål. Der er et spørgsmål fra salen, og det er en borger fra byen, Benny Kokholm. Hvad er det for et spørgsmål, du vil stille? Tak. Tässä abelqutissaqarpugan simmisartuqarfissamudungasumi. Isianisiullermik. Tässä qinigassangortittuoqarfiissavakka innarluutillit ajattugaasut inuit innarluutillit tässä inuiaqatigiinni ilapput taava oqaasissakka innutaassut tusartuartarparput timmisartuqarfissuiq qanor nunammut tamarmut iluaqutaatigissassut tunisassioornermu sanaartornermu takornariaqarnermut 2020 mi paamiut kommuneqarfisernersuiluani illoqarfik
тимисартоқарфиттаарпо паамиу тааманикку инериарторуттулерсо киситсиутиупаасиссутиссамалиллугит тасса сабатиакунерун 15 атниллуа конганни хиликортерин илаасуни тикиттоқартаарто миттарфиттаарпо кингорна иллоқарфиунитторпо миттарфиттаарникууво qinigassangortittu ilaat nassuiaasinnaawa sunana ajutorsimaso taavalu mittarfissuassanuummi paamiunoqaquu iluaqutaalissasuna nassuiaatigisinnaavisiu paamiu ineriartortileqqillugu hvis vi ser på Bamiut, først er det, at der sut Angutingwang Heilmann, hvordan skal vi skabe udvikling i Bamiut? At der sut, jeg skal lige spørge tvedelt. Jamen før, der bliver der sagt, i Bamiut, der har de handicappede forhold, de blev meget ringe. Og vi siger, vi må til at arbejde med mennesket i centrum. Uanset om man er handicappet eller ikke er handicappet, så skal man serviceres. Og hvad lufthavnen angår i Bamiut, der skal jeg sige, at Bamiut, kommunerafik Sommersår, har 4 byer og har mange bygder. Det er kun nu by, der er blevet udviklet. Der må vi altså indrømme, at vi har glemt de andre byer. Lige her drejer det sig om Bamiut. Hvordan vil du skabe udvikling i Bamiut? Jamen, vi centraliserer her til byen i en uset grad. Jamen, fordi udviklingen er blevet stoppet i Bamiut, så er de flyttet fra Bamiut her til byen. Det er derfor, det er meget vigtigt at se på kommunen generelt set. Jamen, har I et forslag til, hvordan vi kan udvikle Bamiut? Hvis vi ser på anlægsopgave, jamen der bliver opført så mange byggerier her i byen, men i Bamiut, der har man lukket hele blokkevise dækket med brædder for vinduerne. Det er en del af kommunen. Byen skal vi selvfølgelig også udvikle. Og så går vi over til Siumut Peter Davisen. Tak. Tak til Benny Kokholm. Det var et dobbelt spørgsmål. Først omkring handicappede. Vi har snakket med Benny angående punktet. Der er så mange forhindringer, vi ikke er så gode til i kommunalbestyrelsen. Det indrømmer vi. Vi mener i Siumut, at dem, der servicerer de handicappede, for at dygtiggøre dem, der servicerer de handicappede, de anstrenger sig for at servicere, men vi kan via kursus dygtiggøre dem til at servicere dem. Omkring Bamiut, der har vi sagt gang på gang, lad os give de kommunalvalgte ansvarsområder inden for kommunalpolitikken. 10 år er blevet valgt fra Bamiut. Vedkommende bliver ikke udnyttet. De folkevalgte fra de lokale, de kan udnyttes omkring udvikling i byerne. Vi må have en afdeling overfor teknisk afdeling og andre forhold for at skabe arbejdspladser ned i Bamiut. Det skal ikke kun være Nuuk, der skal udvikles. Selvfølgelig skal Nuuk også udvikles, men øvrige byer må også udvikles. Når I kommer ind, så i Bamiut, der må være en teknisk afdeling, der arbejder med. Jamen, afdelingen skal flyttes til Bamiut, siger du. Hvis man vil udvikling i Bamiut, hvordan kan I så gøre det fra kommunalt hold? Hvis vi ser på, hvis vi får en socialafdeling i Bamiut, så vil anmodningerne indkomme. Hvis vedkommende, der vil servicere i socialen i Bamiut, så vil vedkommende. Hvis man vil flytte til Bamiut, hvad skal man så gøre? Man kan fremkomme med en ansøgning og være med til at løfte en opgave. Så kan de indkomme med deres ansøgning. I dag, der spørger man Nuuk først omkring sociale forhold. Vi kan give ansvar til Bamiut by, således at de ikke først skal spørge Nuuk by for at opnå forbedringer i sociale forhold.
Det vil sige, at vi giver dem et antal millioner, således at de kan udvikle sig omkring sociale forhold. De skal kunne gøre tiltag lokalt, uden dog at spørge Nuuk by hver gang. Tak. Og den næste med hånden op. Juaga Lybert, Inuit Ataqatigiit. Tak for spørgsmålet, Benny Kokholm. Første spørgsmål. De handicappedes og servicen omkring disse, der skal jeg sige fra Inuit Ataqatigiits side, der har vores borgmester Charlotte Louisen på vegne af Inuit Ataqatigiit i kommunen fremlagt, og som også kan læses i aviserne, at vi var nødt til at afsætte yderligere 30 millioner til området, således at vi kan opnå forbedringer i servicen omkring disse og omkring. Jeg synes ikke, at Siumut og også vores standpunkter ligger trods alt ikke så langt væk fra hinanden. Vi bør kunne samarbejde yderligere, end vi vinterligt gør. Vi arbejder for samfundet. Vi må altså prioritere en bedre service for samfundet. Og så til Kokholms spørgsmål. Jamen, omkring, hvad nytte har Bamiuts Lufthavn været til byen? Den erhvervsmæssige udvikling på landsplan. Der er forskellige problemer, der dukker op lokalt forskellige steder. Selvom erhvervslivet går sundt fremad i Nordgrønland, så har det ikke gjort det i Bamiut. Vi skal altså fremkomme en plan, der skal iværksættes i løbet af en årrække. Der er forskellige planer. Børn og unge med behov for det skal have områderådgivning liggende i byen til en udvikling. Vi bør kunne planlægge os sammen med Bamiut og Arsuk, hvordan vi udvikler dem mest optimalt frem til 2028. Tak. Og det er svar nok. Og nu, Nellera, Anne-Sophie Christiansen, værsgo. Tak. Benny for spørgsmålet. Her kan vi se, at tilbage i 2009, der blev kommunerne sammenlagt fra 18 kommuner til 4 kommuner. Og i 17, der kom der en ny kommune og blev til 5 kommuner. Efter storkommunernes etablering, så er servicen over for byerne blevet mere og mere skævvredet, som Peter sagde. Vil man foretage et skridt, så skal man først henvende sig til hovedbyen i storkommunen. Det er ikke lykkedes så godt, har vi jo set. Her vil vi fra Nellera sige, vi må delagtiggøre den befolkning, vi skal servicere og drøfte. Jamen, vi må delagtiggøre. Og så nu af. Hvordan vil I udvikle Bamiut? Da jeg var i Bamiut i valgkampen for 3 uger siden, da jeg ankom dertil, og der blev jeg transporteret, så spurgte chaufføren, hvad vil du foretage omkring Bamiut? Og dagen efter, der blev vi kørt rundt omkring i byen. Jeg må indrømme, at Bamiut, når man ser Bamiut, det gjorde ondt i hjertet, når man ser, at udviklingen var fuldstændig gået i stå lokalt på baggrunden. Jamen, nogle af de første forhold, der skal rettes op på, det er, at det skal blive bedre at bo der. Fordi det er fuldstændig gået i stå. Folk rejser derfra, flytter ud. Jamen, man siger, at migration er okay i år. Jamen, det kan blive nødvendigt at flytte til en anden by, fordi en by er gået i stagnation. Men hvis vi skal udvikle Bamiut igen i en positiv retning,
så ved vi jo, at fiskeriet i landet er af stor vigtighed. Jamen, langlinefiskeri, de har anmodet om værksteder til med værksteder til fiskeriet. Jamen, der har kommunen besluttet, at først i 2023, der får de denne mulighed. Det var først da valget var blevet udskrevet, at man fremkom med den løsning, at i 2023, der vil de opnå disse forbedringer. Og derudover folkeskolen, udviklingen af den vej. Og derfra, så skal vi give befolkningen mulighed for selv at starte op. Vi kan altså ikke kun udvikle i Nuuk. Vi benytter mange miler i Nuuk, som så er en stor kommune. Der er både Bamiut og Østgrønland. Og hvordan vil I udvikle Bamiut? Tak til Benny for spørgsmålet. Der vil vi fra Demokratiet, hvad de handicappede angår, der må vi altså se på behovet og undersøge. Når vi så har disse oplysninger i kommunerafik, som så, jamen så må vi altså udføre hvad skal vi sige, en planlægning angående de handicappedes forhold og angående lufthavnen i Bamiut. De folkevalgte fra Bamiut og i Tasiilaq og i Qaqortoq, de er der altid. Jeg ved ikke, hvordan disse politikere, de har arbejdet, om de bare har ventet på, løsningen skal komme af sig selv, eller hvordan de har arbejdet. Vi kan ikke kun beskylde Nuuk by og kommunerafik som så for alle problemer. Vi kan tænke på, at omkring udviklingen i Bamiut, måske man på årsbasis, måske til næste år Bamiut og året efter i Tasiilaq, at vi så kunne fokusere på disse, og derfra så kan vi til at se, hvordan vi bedst muligt udvikler kommunerafik som så. Og så kan vi gå videre til næste spørgsmål, og det er Lars Jørgen Kleist angående Tasiilaq og i Qaqortoq, fangst og fiskeri. Der erhvervslivet omkring fiskeri og fangst i Østgrønland. Kandidater til kommunalbestyrelsen. Tak fordi jeg kan stille spørgsmål. Jeg stiller også til valg selv. Det spørgsmål er vigtigt, finder jeg det, omkring erhvervsliv i Østgrønland. Det første spørgsmål er, den kan svares med ja eller nej, og det er inden for erhvervslivet i kommunerafik som så, der er der altså mange små forhindringer, man skal så at sige forbi først. Fordi Business Council som så er blevet lukket. Er der planer for at genetablere? Det føles som om, at dørene er lukket for henvendelse, mulige henvendelser. Tiden er ved at være gået. Det andet spørgsmål er, på østkysten, i Tasiilaq og i Qaqortoq, fiskere og fangere, de mangler indhandlingsmuligheder. Hvordan har man tænkt sig at rette op på dette? Tak. Og tak. Et spørgsmål må vi nøjes med her at svare på. Og 1 minut allerhøjest partierne imellem, for minutterne går. At der sut Angutingor Heilmann. Værsgo med dit svar. For 4 år siden, da vi stillede til kommunen, der blev det samme spørgsmål stillet, og der blev det også allerede sagt. Planen omkring Østkysten, den kørte allerede, blev der sagt for 4 år siden. Og nu tænker jeg, hvad er der sket i mellemtiden? Hvis vi må altså udvikle alle byer. Det kan ikke blive ved med at fortsætte på den måde. Det kan ikke passe, at det kun er Nuuk by, der skal udvikles. Vi er kun administrationen her. Vi skal altså etablere indhandlingsmuligheder på østkysten, selvfølgelig.
Det er jo dem, der brødføder os med Grønlands proviant. De skal have indhandlingsmuligheder. Vil I være med til at afsætte midler til dette? Ja, selvfølgelig. Og Inuit Ataqatigiit. Jamen, vi har mange tiltag at gøre. Om vi ved allerede mange af disse tiltag. Her vil jeg præcisere. Kommunerafik Sermersooq har en fangst- og fiskeripolitik, hvor der er en planlægning i gang på hele kommunen. Man tænker på indhandlingsfaciliteter på østkysten. I Qaqortoq, der har der en planlægning i gang omkring mulig indhandling for muskusokser og øvrige havdyr. Vi ved også, at der er projekter i gang omkring Pituffik også. Vi foretager undersøgelser om mulig udvikling af indhandlingsmuligheder for fangere og fiskere. Også i Tasiilaq, der har vi planer i gang i samarbejde med fangere og fiskere. Der er mange bygder på østkysten, der skal have udstyr i den nærmeste fremtid. Vi vil ikke kun benytte 1 million for at udvikle det omme. Vi vil benytte mange millioner. Tak. Og så Demokratiet, værsgo med et svar. Hvad vil I gøre på østkysten? Omkring i Qaqortoq, der er mange fangstyr der. Og deres fangster vil vi gerne benytte over hele resten af kommunen. Når lufthavnene er etableret, så vil vi altså realisere denne målsætning. Vi vil ikke bare lige stille en indhandlingsfacilitet op fra dag 1 til dag 2. Der mener vi, at fangerne og fiskerne kan etablere det selv. For eksempel muligheder for at reparere broer. Dem skal vi fra kommunalt hold være med til at hjælpe dem med, når vi ser på forhold. Fiskernes udstyr på østkysten er meget forældet. Og det gør, at de har anstrengende forhold at leve under. Vil I hjælpe fra Kommunerafik Sermersooq? Vores politik er, der må fangerne og fiskerne selv fremkomme med løsninger. Der er muligheder for at indhente støttemidler rundt omkring. Og Peter Davidsen siger, vi har ingen fiskeripolitik. Det vil vi, der sidder i kommunen allerede. Og hvad det angår, indhandlingsfacilitet på østkysten må realiseres. Det sagde vi også sidste år, eller for 4 år siden ved forrige valgkamp. Vi må til at fremkomme med løsningen, i stedet for at tage det op ved hver valgkamp. I Qaqortoq, der er forskellige fangstyr. Dem skal vi have mulighed for at kunne indhandle. Erling Madsen fremkom med forsøgsfiskeri i forskellige fjorde deromme. Vi må altså fremkomme med, der står i finansloven, at der afsættes 14 millioner til forskellige forsøgsfiskerier rundt omkring. Kommunerafik Sermersooq har en sektorplan inden for fiskeriet. Er det ikke nok med det? En sektorplan er bundet til forskellige projekter. Det er ikke tilstrækkeligt med en sektorplan nemlig. Og Naleram. Tak, altså det, der bliver nævnt, at det udstyr, som de har, er blevet forældet. Og når vi nu, lad mig sige, når vi kommer ind i kommunalbestyrelsen, så er det vigtigt for os, at altså det behøver nødvendigvis ikke kun at være fiskere, at det er nødvendigt med fornyelse, og vi kan sagtens være med til at arbejde med det. Også det der med en indhandlingssted. Altså hvis det er således, at man har behov for et indhandlingssted, jamen altså så synes jeg, at vi på den måde også kan etablere sådan et indhandlingssted i samarbejde med på tværs. Og hvordan kan I så finansiere det? Jamen vi har allerede det. Det eneste det er jo selvfølgelig spørgsmål om prioritet.
Tak. Og den sidste, det er Nynetaqudunna fra Mikesok. Hvad tænker I på det der med indhandlingssted? Hvad er det, vi skal? Hvad vil vi gøre med landet? Altså de steder, hvor der er behov for en udvikling. Altså om det så er spørgsmål om, hvad er det, vi skal med de her bygder og byer, som har behov for at hjælpe dem. Altså det er vores ansvar også, at det ikke kun, det kan ikke være rigtigt, det kun er Nuuk, der bliver udviklet. Sommerså Kommune er jo en stor kommune. Jamen, hvordan vil I så udvikle Østgrønland? Jamen altså, vi skal prioritere. Nu er det på tide. Nu er det på tide at se på hele Sommerså Kommune. Altså, nu har de gjort det, at vi skal til at have valg. Det kan ikke være rigtigt, at når man kommer op til valg, jamen, så begynder man at komme med de forskellige valgflæsk. Tak. Nu er jo så igennem de 45 minutter. Vi skal have en 10 minutters pause, og når de så har skiftet deres partikandidater, jamen så vil vi fortsætte. Lyt godt efter dem.